Still the same rapper telling cops to fuck off. And all my riders survive.
sygeværende. Min kæde er rysen, og det hele det var for kort at komme ud fra det. Mange kroppen det der, kom her, jeg har noget at fortælle dig. For når du træder op på cyklen allerførste gang, så skal du huske at tjekke din bremser og lytte til den her sang. Sæt din fod på pedalen og så træd ud i den. For dykker du ikke motion, vil Chancho ikke være din ven. Du skal huske at kigge dig for at kunne gå over for grøn. Ja, jeg siger alle unge mennesker, lyt mig med den her bøn. Du skal altid holde ordentligt fat på din cykelstyr. Og du skal altid spille det på taxi, der er alt for dyr. For det er meget ud, om jeg skal til løsning af det. Så tager jeg fat i mands transport, fordi jeg ved, den er bedst. Og ude på cykelstien, der kan ingen mand til. Så når jeg bliver på lade cykel, sidder du i sin fest. Jeg stopper du dig, næsten ved min venstre side. Når jeg cykler ned ad bakken, når jeg er lidt tide. Jeg ruller kun med cykelsæder, der er rigtig blide. Der findes ikke en cykel, som jeg ikke kan ride. Ja, du ved det, så husk at gå ud og cykel en tur, hvor er det ikke lige. Det kan de unge piger rigtig godt lide. Cykel en tur, noget energi. Det kan de nogle for rigtig godt lide. Cykelben har været rundt i hele KBO. Når jeg rider den cykel, er det alting jeg kan nå. Jeg suser forbi derovre, hvad jeg kan se. Når dækket punkterer, bliver det lappet uden problem. Så forstå, jeg har mine cykelben på. Og jeg gider ikke at gå. Jeg skal lige tage taxa. Nej, du må sidde bagpå. Ah, så om de modeller mountain bike eller PC. Vil I holde din cykel, det er vigtigt. Tjek op din cykel, hvis du gerne vil være fri. For hvis du har en cykel, kan du flytte fra politi. Og alle rundt i byen, vi gør, de er gratis. Så hvis du har en god cykel, er du i paradis. Så når du går ud og tanker benzin til din bil, så cykel en tur, brug noget energi. Det er noget, ham der ude, min der hænger lige. Cykel en tur, brug noget energi. Det er noget, ham der rester, jeg tænker kan lide.